Nogen, der trænger ind på mit territorium. Nå, du godeste. Nå, hvad har vi her? Det ligner en samling gamle idioter på skovtur, går jeg ud fra. Goddag, frøken Hedvig. Vi gamle idioter er ude i et vigtigt ærne om at konferere med prinsesse Marina. Hurtigst muligt. Nå, du forstår vist ikke noget. Dette vandområde er mit private ud. Men international farvand er frit og åben for enhver, er det ikke? Hvor du taler om international farvand? Det her er Hedvigs farvand. Husk det. Vagt ud herfra! Okay, vi går. Tag ikke nogen som helst steder hen. Det kunne være, jeg ville et andet sted hen senere. Ja vel, fru. Jeg er omgivet af idioter, og Dudley er den værste. Den dummeste dumme. Jeg er træt af hans dumhed, men denne modsatte mixtur skulle kunne klare det. Jeg tror lige, jeg skal have et kig og se, hvad der sker. Dudley? Dudley, hvor er du? Han er her aldrig, når man skal bruge ham. Det gør ondt i min mund. Hvor har han lært at bevæge sig sådan? Hørte jeg nogen kalde mit navn? Nej, det var på tide, du dukkede op. Her, drik det. Jeg tror mig, du vil kunne lide det. Drik det nu. Nej tak. Ellers tak, jeg skal ikke være forsøgskanin. Tak for tilbuddet, men nej tak. Stop, kom tilbage. Jeg bad dig drikke denne modsatte mixtur, og det skal du komme til. Forstået? Ja, den gør dig klog. Nu har du chancen for at blive klog. Nu, drik det. Undskyld, frøken Hedvig. Undskyld. Det var ikke min mening at slå dem. Slet ikke. Undskyld. Vær sød ikke at straffe mig. Ja, hvem i alverden taler du til? Jamen, jeg ville da aldrig gøre dig fortræde, min kære gamle ven. Nu lad os feste og danse med mig. Jeg har lige fået en yndig idé. Men lad mig først tjekke pantryet. Dudley, du er lidt klodset, men du gjorde dig umage, og det er jeg meget glad for. Husk det. Hvad sker der? Hvad er der blevet der så vanligt dårlig humør? Det er så meget nemmere at være glad. Du har bare ikke tænkt på alle mulighederne, Dudley. Når man har chancen, hvorfor så forblive ulykkelig? Jeg må rende et par ærner, men jeg er tilbage om lidt. Tutlut! Lalala, lalala. Jeg forstår det ikke. Ray, skat. Hvad har jeg gjort? Min trofaste transport har haft en lang, hård dag, tror jeg. Og hvil dig, så er jeg straks tilbage. Hej, hej, bye, bye. Hvad hul? Og gør hver dag til en festdag, og alt bliver bedre, lala. Marina, jeg kan ikke sige dig, hvor glad jeg er for at se dig. Du lyder lettet. Jeg er også meget glad for at se dig, min gamle ven. Jeg er begyndt at blive bekymret. Er der noget galt? Ikke mere. Men jeg må desværre meddele, at vi blev pågrebet af Miss Hedvig. Hun hævdede, at vi trængte ind på hendes territorium. Hedvig. Himlen må vide hvorfor. Men hun må da være særlig skør i dag. Hun er her ikke nu, så lad os komme væk. Men hun kan være her i nabolaget. I skal ikke være bange. De gør ikke noget uden at få ordre fra søheksen. Hvordan har I det i dag?
På en dag så smuk som denne er der intet så skønt som at være på det åbne hav. Steder at tage hen, folk at besøge. Der er altid noget at glæde sig til. Og vær så god, fortsæt. God fornøjelse på rejsen. Tak. Gå ikke endnu, kære. Talte du til mig? Jeg må undskylde min dårlige opførsel. Jeg har været højst ugæstfri imod dig. Hvordan skal jeg gøre det godt igen? Siden du er så gavmild, så vil jeg meget gerne have... Og forvandlingsmiksturen? Jamen, det var da en strålende idé. Hvorfor tænkte jeg dog ikke selv på det her? Ja, hvis du virkelig mener det. Jeg har jo mere tid. Du og Justin kan få sammen, jo bedre. Det synes nu jeg. Jeg vil hellere gerne hjælpe jer. Jeg er helt overvældet. Og du skal få det flux. Bye bye. Utroligt. Jo. Sådan, Dudley. Vær en skat og bring dette til Marina. Så er du sød. Er du sikker? Jeg er selvfølgelig helt sikker. Vent lidt, lad mig lige se. Den modsatte mikstur, der har vi på kløjen. De er sådan et par turtelduer, fuldstændig som taget ud af en kærlighedsroman. Skynd dig hjem igen. Jeg har en overraskelse til dig. Gjort med mig? Som om jeg ikke havde fået overraskelser nok i dag. Jeg er helt henrygt over, at jeg har gjort det. Prinsesse Marina? Jeg kan høre dig, men jeg kan ikke se dig. Lad mig gætte. Justin, jeg er glad for, at du er her. Men hvorfor laver du din stemme om? Men jeg har ikke sagt den lyd endnu. Jamen, jeg ved, jeg hørte nogen tale. Prinsesse Marina? Det er den onde Dudley. Du skal ikke gøre prinsessen ondt, så længe jeg er i live. Nej, vent. Har noget til dig? Det er fra Hedvig. Er det sandt? Er du sikker på, hun ville have, at jeg skulle have det? Justin, det er noget forvandlingstrik. Jeg ved ikke, hvad der går af hende, men hun tilbød mig det faktisk. Jeg er taknemmelig under alle omstændigheder. Men det kunne være en fælde igen. Den er god nok. Jeg så hende selv lave den. Vi kunne spørge Anselm, om han vil teste den og se, om den er i orden. Ja, det er godt. De virker nu meget søde, de to. Er de ikke søde og lækre? Så friske og delikate. Opgaven er fuldført. Bliv lidt, Dudley. Jeg sagde jo, jeg havde en overraskelse. Og velkommen igen. Mens du er væk, lavede jeg en lækker bisken tangtærte. Min bedste livret. Har du lagt mærke til noget? Kan du lide den måde, jeg har indrettet rummet på? Jeg ville, hvis der er mig som indretningsarkitekt. Gulvet skinner som loftet i en balsal. Jeg har forberedt en vidunderlig middag med denne her til dessert. Miss Hedvig, hvad skete der? Din klodsethed slog mig omkuld. Det var, hvad der skete. Hvad er det her? Hvad foregår der her? Væk med alt det hæslige pæne. Væk med det. Nå, hvad var jeg i gang med, før jeg blev afbrudt på det groveste? Nu husker jeg det. Dudley, kom tilbage, sig mig. Hvor er resten af forvandlingsdrikken, jeg havde i skabet? Jeg gav forvandlingsdrikken til Marina, som du bad mig om. Gav den til Marina? Idiot! Uforbederlige tosse! Er du lam i roen? En gobbler er klogere, end du er. Prøver du at ødelægge alt, hvad jeg har arbejdet for? Dudley, snak til mig. Tag dig sammen. Jamen, du har været så rar, siden du drak den modsatte saft, da vi alle troede, du mente det. Også Marina. Nå, Marina tror jeg er tosse godt fæ. Hvis hun tror det, så har jeg en fordel.
Ridley, ved du, hvor Anselm er nu? Følg mig, dreng. Se bagved, se bagved. Dudley! Efter de to turtelduer. Ja, vel. Så den tilbage, hvor den hører til. Hey, du har lovet den til Marina, din heks. Meddel din herre, at Justin, Marina og jeg har et yndigt møde nede ved havet. Inviter ham til at komme. Ja, nu er det nok. Kom, vi har travlt. Skynd dig. Kom, vi har travlt. Hvad er det, du plamper om? Hvad sker der? Lad mig lige få været. Store ting, Anselm. Hedvig har bundet Justin og Marina. Hun er virkelig ude på noget uhyggeligt denne gang. Hun bad mig sige, at du skal komme derned. Vil du dermed sige det lige nu? Hvad tror du, jeg mente? Næste uge. Lad os komme afsted. Nu. Hvorfor går der så lang tid, Anselm? Hendes vrede er virkelig skræmmende. Jeg går også bedre lige i hendes andet humør. Du Mille. Der er nogen, der vil drille jer igen. Nu skal jeg vende dem op her. Sådan. Er det ikke lidt bedre nu? Må vi så få forvandlingsdrikken tilbage? Ja, selvfølgelig. Var der ellers andet? Hvis du vil give os den gyldne tavle, Hedvig, så vil man altid huske dig for din gavmildhed. Ja, du godeste, hvilken tanke. Men tænk ikke på mig. Lad os gøre denne dag til en festdag. Jeg er snart tilbage. Smutter nu. Kis, kis. Hej, hej. Ridley, hvor er Hedvig? Ved du ikke? Hun er lige skiftet stil igen. Godt. Hvis Hellet er med os, så holder Hedvig sit løfte om at give os den gyldne tavle, før hun gennemgår en af sine mærkelige omvendinger igen. Jeg vil i hvert fald være hos Marina, når det sker. Justin, har du din trylledrik? Ja, selvfølgelig. Tror du nogensinde, Hedvig vil stemme sig Anselm? Jeg ved det virkelig ikke, Ridley. Men hvis man selv kan vælge, vil man da ikke være ond hele tiden. Hvad er der gang i, fru Hedvig? Jeg har lige haft en herlig sludder med Justin og Marina. De er de sødeste unge mennesker, og jeg har besluttet mig at give dem den gyldne tavle. Den er ikke til gavn for nogen inde på mit kontor, men i de rette hænder kan den gyldne tavles magi udvirke mirakler for dem. Du kommer til at fortryde, at du giver dem magten. Nej, der tager du fejl. Det ville være forkert af mig at være så egoistisk med dens magt. Jeg kan ikke holde mig at se på dig. Nej, du holder dit ord og kommer tilbage. Naturligvis. Og her er den gyldne tavle. Vil du tilstå en ældre kvinde en tjeneste? Hvad kan vi gøre for dig? Se bare frem.
og bare et lille kys på kinden. Ja, det giver jeg med glæde. Så lad os få det. Ups. Nej, en omvending til. Nå, så I ville snyde mig igen, hva'? Prøver jeg at udnytte mit gode sind, hva'? I kan tro nej. Det var ikke det, de gjorde, Hedvig. De tog kun imod deres milde gaver, og det ved de godt. Hey, Anselm! Nu ville det lige være på sin plads med en forestilling, hvis du vil. Jeg kommer! Hvad råber I for ved himlen? Har Justin ikke drukket sin mixtur? Det var der ikke tid til. Han er kun et menneske. Gør noget! Jeg bliver nødt til at bruge lidt magi her. Jeg må forvandle Ridley til et kæledyr. Anselm! Din gamle nar, hvad laver du? Marina, vi kan ikke blive ved med at mødes på den her måde. Hvor er hun henne? Se der. Ej, det kan ikke være sjovt at svinge sådan i humør. Måske finder hun ud af det hele en dag. Vores drøm vil aldrig gå i opfyldelse uden den gyldne tavle. Bare rolig. Jeg kan godt finde tavlen. Nej! Det er meget opløftende at se sine tropper samlet i fuld kampernat. Nå, lad os få fat i Marina. fint. Værsgo. Nå, ikke så hurtigt, min kære. Og intet er bedre end en gylden tavle som madding er der. Kom til mig, min smukke. Du skal være madding i fælden for prinsen. Så må Anselm og amuletten følge efter. Tæt mig ned. Min og min alene. Ja, gør det endelig. Dans, min lille marionet. Disse vilde humørsvingninger er helt fantastiske. Jeg kan ikke forstå det. Du godeste, hvordan har du fået alle de slyngtråde omkring dig? Der er ikke noget mere værdifuldt i verden end en, der holder af dig, hey? Nej, det har de ret i. Jeg har været glad for dit lille besøg. Kom rigtig snart igen, okay? Hvorfor står I der og glor som en flok farv? Efter hende! Bring hende tilbage! Hun skal tilbage! Kom tilbage! Farvel! Grib hende! Hvor er hun sød! Forkælet tøs! Hvor sødt! Jeg er irriterende. Nu glem det til hun har bestemt sig. Lad os slappe af. Det har været en højst interessant dag. Vi har set, at Hedvig har en solside under den sorte skal. Anselm, kan du forklare os, hvor den stegosaurus kom fra? De hører jo ikke til her. Min stegosaurus-licens er udløbet. Ridley, der er et geni et eller andet sted. Spil videre.